slå sig lidt. Ja. Du er så dygtig. Hvad er det for en ting? Hvad er det for en ting? Det er sjovt. Ja, det er da skægt. Det er da måske ikke så sjovt. Lidt sjovt. Ja. Du er så dygtig. Du er så dygtig. Ja. Ja. Og du er så god til at holde dit hoved. Er det højt. Det er så højt. Ja. Du er så dygtig. Ja. Du er så dygtig. Ja. Ja. Det er så fint. Du er så en dygtig til lille dreng. I hele verden. Med de sødeste kinder. Ja. Det blev for dygtig ud. Ja. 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 En lille savler. Sådan. Kort. Og så er du ved at tilte fuldstændig. Tror du kan tilte hele vejen? Prøv. Det kan være, det er godt. Blub, blub.